Puha, det er koldt. Så Fimbul af vinteren betyder, at Loke er sluppet fri, og Ragnarok kommer. Jeg må hjælpe dem. Det er et kort over den hemmelige portal. Jeg må finde dig. Det må være her. Hvad sker der her? Hvad er det her? Hvem er du? Jeg er et menneske. Et menneske? Ja. Hvad laver du i Asgård? Jamen, der er kommet sne i Midgård. Og derfor så vil jeg søge, at Loke er kommet fri. Er det Fimbulvinter? Ja, nemlig. Vi må finde Loke. Det må vi. Jætten kommer. Jætten kommer. Pas på!